her i dag, det er jo et mægtigt underholdende arrangement med nogle engagerede mennesker, som virkelig træner på speederen og brænder noget gummi af. Kæmpe fordel også for vores medlemmer, hvis der er sådan, de faktisk kommer til at lære at køre bil. Rigtigt. Jeg skal ud og prøve min bil af og se, hvad den kan, og om den kan noget, eller generelt bare have det lidt sjovt. Slalom 1, 2, 3, 2, 1, slalom mål. Ja, man får afreageret sådan et sted som her, fordi at her er der ikke nogen, der kommer efter en, hvis man laver hjulspænd. Der er ikke nogen, der kommer efter en, fordi man kører hasarderet rundt i sving og sådan nogle ting. 2, 1, rundt omkring guiden. Kassen. Okay. Det var skideskægt. Jeg finder lige ud af, at skærmkanterne går lige lidt på dækken og sådan lidt, og man skal lige passe på understyringen, og bremserne de bliver noget varme, når man kommer op og kører lidt hurtigt hen i svingen og sådan noget, så det er jo altid, at man finder ud af, hvad bilen kan og hvad man selv kan.